Det vi vil arbejde på, og det er at omlægge det her plantage til en mere naturskov. Der er kun de nåletræer, så er simpelthen ingen andre nåle. Men der er et træ, den lever. Og hvorfor er den ikke natur? Det er ren industri. Det er noget af det værste, jeg nogensinde har set. Det er så forfærdeligt, det skitserer der. Det er frygteligt. Det er jo ikke på publikums præmisser. Nej, de skal ikke sætte dagsordenen, det ved jeg godt. Jeg tror, man skal tage lidt en legende tilgang til det også. Måske kan man sætte ild til noget af det, det synes jeg også er mega spændende. Det ligner, at der har været krig lige nu. Nu er det bare jord, men tænk sig, når det her det bliver et blomsterflor af forskellige planter der. Det bliver altså bare ubeskriveligt smukt. Vi er ved at tage det hele. Nu må vi som mennesker til at tage ansvaret for, at det andet liv, det skal altså også være her, og det skal vi altså passe på.